Godmorgen. I dag er det den 11. december. Og i dag vil jeg gerne fortælle jer om den mystiske nissefod. Nisser kan være søde og hjælpsomme, men pas på, for de elsker også lidt drill og sjov. En gammel myte siger, at nisser om natten bytter rundt på tingene i huset for at skabe lidt forvirring. Man vågner og finder sine sokker i fryseren, æbler i skoen eller julepynt hængt op i køkkenet. Eller at der står 6. december på ens 5. december julehistorie. Nogle siger, at nisserne kan skabe lidt julefryd også. En lille julemagi, der får folk til at grine og finde julens glæder i de små ting. Så hvis du opdager, at dit juletræ er drejet en smule, så er det bare nissen, der har haft en lille dans omkring det. Okay. Den er jeg i tvivl om. Nej, den er faktisk rigtig fin. Skål! Se med i morgen, når jeg fortæller om den tyske julenisse Belsnickel.